Jeg har værksted ude på Galleri Korsbjerg, hvor jeg sidder og laver smykker en dag om ugen, hvor folk de kan komme ud med deres bestillinger, og jeg laver meget tit på bestillingen, hvor folk selv designer eller kommer med deres egne perler, hvor jeg så skal prøve at lave smykke til dem.